Jeg hedder Claus Blok, og jeg er i Skanderborg Byrådet og for partiet Venstre. Det er blevet mit løg at komme med et referat på det sidste byrådsmøde i september. Og der var en 19 punkter på dagsordenen. Hvor er de fire, de var lukket. Og det var et byrådsmøde, der var 5 timer. Og jeg kan selvfølgelig ikke komme ind på alle punkterne, da det ville blive alt for langt for jer. Men der var 3 tunge, og det var blandt andet selve budgettet. Så var der Skanderborg-model, og så kommuneplanen. Og så vil jeg kort nævne noget omkring Algen Enge, og så noget med saunabåde, som også der er i tømmerflåder. Det, der så skete i år, som var meget usædvanligt for Venstre, det var jo, at vi faktisk blev smidt ud for forhandlingerne. Det har vi ikke prøvet før. Og årsagen var, at vi Venstre fandt blandt andet, at skattestigninger de var for høje. Borgmesteren efterfølgende lempede så lidt på, at det ikke blev det maksimale, hvorefter at vi egentlig blev velkomne igen. Og det er meget vigtigt for os at være med i budgetforhandlingerne. Netop fordi vi står til det største anlægsbudget nogensinde på næsten 1 milliard. Det er helt ekstremt, når man tager for Skanderborg Kommune så store beløb. Og det er, derfor er det vigtigt for os, at vi får indflydelse på nye skoler, nye børneinstitutioner, vejanlæg og stier og så videre de kommende år. Og nu har det jo været meget jammer de sidste halvanden år, kan man godt sige, hvor borgmesteren jo ikke ligefrem har præget optimisme, og heller ikke i forbindelse med udligningsreformen. Så derfor må vi jo sige, at vi er meget overrasket over, at der kom så mange penge lige pludselig. Og det slet ikke gik så galt. Ja, borgmesteren har jo ligefrem udnævnt Skanderborg Kommune til at være den fattigste i Danmark. Ligefrem med en lokal annonce. Han ville dog ikke gå med til en landsdækkende, fordi man skulle nødt til at støge med DF. Men nu er vi her, og vi har været med i budgetforliget, og vi får indflydelse de kommende år. Og skattestigningen blev ikke så stor som forventet. Og det har været meget vigtigt for os. Og vi må jo sige, at det er måske med lidt høj cigarføring, at vi er kommet ind i budgettet. Fordi trods alt det jammer, der har været de foregående år, så har det alligevel været plads til at kunne give en kommunegaranti til et svømmeland, eller bageland her i Skanderborg, på 70 millioner. Og når man siger kommunegaranti, så skal Skanderborg Kommune deponere de 70 millioner, som de så ganske vist bliver frigivet over 25 år igen. Men og til 25 år, så bag sikkert saneringsmålet igen. Men jeg vil så sige, at det er ikke dårligt af en kommune, som er Danmarks fattigste, at de også har penge i kassen til at kunne give et lån til sådan et bageland der. Og så vil jeg lige tilføje, at en af de ting, der er ved budget, det er egentlig 4-årig, men det første år, det er sådan nogenlunde sikkert, men 2., 3. og 4. år er kun positive hensigtserklæring. Alt kan ske. Så dem, der tager et eller andet for givet med, at det er budgettet nu, det kan de ikke regne med, at det er til næste år igen. Så var det Skanderborg-modellen. Den var til revision, og det er en hver 4. år, fordi Skanderborg Kommune har deres egen specielle styrelsesform som det eneste i landet. Og det, den jo sådan set går ud på, det er, at vi ikke er forvaltningsstyre. Det vil sige, at der er ikke er udvalgsstyre her i kommunen, ligesom de 97 andre kommuner i landet. Og derfor har Skanderborg en særlig tilladelse til at køre med den form for. Der har været en proces i gang. Der har været et stort møde herovre bagved i aflastningssalen eller træningssalen derovre, hvor med repræsentanter fra stort set alle kommunens organisationer, samt også for forældrebestyrelserne. Hvor der var debat med forskellige ting og så videre. Der har været temamøder med kontraktholder og medarbejderne. Og vi har haft et inspirationsmøde med Viborgs borgmester, Ulrik Vilbæk, som har opnået store resultater, hvor alle har et fælles ejerskab i Viborg Kommune. Og det er i hvert fald det, der er målet. Og Venstre har så bevæget sig en del for at være lidt mere skeptisk over for den nuværende styremodel, hvilket selvfølgelig personligt har glædet mig. At
nu bliver der set på lidt mere alvorlige miner på, om vi skal have en form for større indflydelse i udvalgene, blandt andet ansvar for økonomien. Den har vi jo ikke i dag, og det vil sige, at vi ejer ikke et ejerskab til, om økonomien den går godt eller skidt. Det der er målet, det er jo, at vi alle sammen kan sige vi og føles et fælles ejerskab om driften af hele Skanderborg Kommune, så det ikke er dem og os. Så vil jeg gå over til kommuneplanen. Den har været i høring, og der er kommet mange forslag. Mange, ikke så voldsomme, som vi har tidligere set, men der er i hvert fald nogen, der gerne vil oprette mange nye minisamfund her i kommunen. Og nu er processen så gået i gang, og den skal så endelig vedtages i 2021. På selve byrådsmødet, der kom man nok lidt uden for dagsordenen. Og det er fordi, i Venstre, der går vi med ind for, at vi skal have udvikling i landsbyerne. Og igen kom både Tepstrup og især Gammelry på dagsordenen. Og der er ligesom, der er nogen, der ikke rigtig vil Gammelry vækst. Og det, man hele tiden har skudt ned på, at det ikke er muligt dernede, at det er på grund af grundvandsinteresse. Og det lyder lidt mærkeligt, at det ikke er muligt at lave vækst i Gammelry på grund af grundvandsinteresserne. Når man tager grundvandsmagasinet i dag, så har vi både erhverv der, vi har boliger, og vi har et varmeværk, som faktisk også bruger af grundvand, og så er det landbrug. Og det er jo selvfølgelig der, hvor landbruget er, man gerne vil have vækst. Det er der så nogen, der mener, at det kan grundvandsmagasin ikke klare, at der kommer boliger der i stedet for landbrug. Det må jeg selv, vi har godt nok med i tvivlen over for. Men jeg må da sige, at det er et cadeau til landbrug, som altid har været beskyldt for både det ene og det andet, at man mener, at det er mere miljørigtigt, end, det, end der er boliger med befæstede arealer. Og så vil jeg lige nævne de der to små korte punkter, og det er algenænge. Og det er jo faktisk lidt af et kinderæg, vi har her, for det er jo hele tre ting på én ting. Eller i én ting. Det er en beslutning om videreførelse og en koordinering af det økologiske arbejde, som har været derude. Herunder den fremtidige natur- og klimasikring af området. Der har været udgravninger, som jo egentlig er blevet verdenskendt med de fund derude. Men der er stadigvæk meget. Og hvordan beskytter man det? Jamen det gør man faktisk ved at konservere det under vand. Men det er jo det problem, at sommerhusene ude i området, de har jo været udsat for oversvømmelser til tider. Og i vinters, der gik det jo rent galt. Et, de havde vand, som jo steg om på Algenænge bagfra, og Morsø, der rent undtagelsesvis, i hvert fald meget sjældent, at gå over sin bræger. Og det vil sige, at der var virkelig oversvømmelser ude for sommerhusene derude. Det, der så skal nedsættes nu, det er en form for kommissorium med alle mulige interessenter. Og når jeg siger interessenter, så er det jo ikke kun museesfolk, men det er jo landbrug, og det er også sommerhusejeren, der kommer med i det, hvordan man kan klimasikre dem samtidig med, at vi også får, jeg lige vil sige, beskyttet moseline, som ligger nede i undergrunden. Det bliver spændende at se, hvad der kommer ud af det, og det bliver et kommissorium under museets ledelse. Så kommer det mest overflødige punkt, vi overhovedet har på dagsordenen. Et regulativ for savnebåde, skorstræk tømmerflåder. Og det er et ønske fra administrationen, at de ønsker et tillæg til allerede eksisterende reglement for både eller bådregulativ. For salas i Gudenåen. Og når jeg siger, at det er noget overflødigt, så er det fordi, der kun har været 6 sager siden 2015 omkring savnebåde eller tømmerflåder. Og det vil sige én sag på, om året. Og det er jo sager, der sagtens kunne dækkes af de allerede nu eksisterende bådregulativ. Det er jo fuldstændig overflødigt, at man bruger 10 på den slags fjat. Fordi man hævder, at der er noget, man vil beskytte. Men man nævner ikke, hvad det er, man vil beskytte. Og jeg kan næppe forestille mig, at den ene savnerbåd, at den kan være stor byrde for miljøet derude. Jeg har i hvert fald kun en opfordring til dem, der skulle have en savnerbåd eller en tømmerflåde. For den indregistrerer som en rigtig båd, så undgår en masse bøvl med kommunen, plus kommunen også sparer en masse administrativ tid.
på at skulle regulere det. Og der vil jeg så sige, at vi blev selvfølgelig stemt ned. Flertallet var jo selvfølgelig loyal over for den indstilling, der var. Men jeg vil lige takke DF og især Carl Jensen for DF, for at han bakkede Venstre op mod over flødepjat. Det var sådan set egentlig det, jeg ville fortælle ganske kort her fra referat fra byrådsmødet. Og så vil jeg sige tak for jer, der havde tålmodigheden til at lytte med, og have det godt.